Action. Og goddag og velkommen, og god søndag, godmorgen. Så er jeg oppe igen, klokken er 20:09, eller rettere sagt, den er 9:15. Jeg har lavet en dansk video, der hedder noget med, at jeg kom igennem november 2020 med at spille 500 timers Echo Game. Det gjorde jeg, og jeg kunne sove 5 timer om natten til sidst 4 nætter, og rigtig mange uger af det slet ikke sovede. Jeg er også helt færdig. Det betyder altså også, at jeg heller ikke fået vasket tøj. Jeg vasker stadig tøj i mit badekar. Jeg tænker simpelthen på at simpelthen få smidt noget tøj over mit badekar. Det er ikke noget, jeg har specielt lyst til at gøre her klokken 9:15 om morgenen, søvndrukken. Men jeg har ikke fået lavet meget i november her, som vaske støvsuget og noget som helst. Fordi, yes, det er så en ny en her. Uha, se hvor stødet der er det. Jeg gider ikke engang filme det dog nok. Men inden jeg smider en masse tøj ned i mit badekar, jeg vil lige, bare lige forsøge at gøre det en lille smule rent ned i bunden. Det er fordi min vaske er stoppet og ligger sådan lidt snask ned i bunden der, så jeg vil lige tage den her op her. Så ud med dig der. Ud med bademokken. Så har jeg en klud her. Så jeg vil bare så lige bare lige tage det værste der. Jeg vil begynde at vaske tøjet i her. Yes. Det var ikke så lidt vigtigt, jeg vil ikke lyst til at stå og lave det. Det er så vigtigt, jeg har rent tøj. Det er bare mit underbukser t-shirt. Og så kommer serverrammen, jeg kan ikke kalde det. Serverrammen. Jeg kan også... Jeg er jo vant til det kamera her, men ja. Så vi tager det værste her. Dækker mit fod nok kamera her. Så vi tager det værste på kanterne her. Yes. Det kan være, jeg skulle lige over i stedet for at lege med mit kamera her. Så vil jeg putte noget varme vand i her. Yes, det gør jeg simpelthen for at undgå at gå ned i kælderrummet med vaske tøj. Jeg skulle nemlig så stille til kameraet, for det driller mig alt det her. Jeg vikler, så ved jeg egentlig, at jeg skal vikle det her ud her. Yes. Og så bare ud. Yes. Og så tager jeg sådan set bare i her. Der. Det er jo det lag, det ved jeg ikke, der skal være en af lagerne, kan jeg vaske. Lad os få en af dem i. Skal der bare en masse vaskepulver oven i her. Yes. Og
faktisk det, jeg har på også her. Det, jeg har på her, kunne jeg også lige smide i her. Der er en dag mere. Ved du hvad, skal vi vaske det hele? Lad os gøre det. Yes, nej, det jeg får her kører det skift. Men lad os lige ryste noget vaskepulver hen over her, det hele her. Så tager jeg op, så jeg bare med hånden her. Og lige graver op her. Men jeg sætter det over 2 gange 2 timer, så det får 2 gange. Jeg har nu fået 3 håndfulde. Lad os bare give den 4, så han der i hvert fald fået, men den får lige en gang mere. Det er skudt. Skøl hånden af her. Sæt kameraen her, så venter det hele her. Nej, det var fint nok, så kan jeg lige spille 2 timer. Så kan jeg lige tage en pause af 10 minutter i spillet og lige lukke vandet ud. Og lige skylle det. Og det kan også stå 2,5 timer, så... Det var 3 timer til pause. Det ville bare ikke ligge sådan vandet, det er helt koldt, så jeg stille vaskepulver her. Så 7,5. Jeg tror lige, jeg skifter det her, jeg er på her. Underbukser og det her. Yes. Det vil jeg lige finde frem her. Nej, det vil være rigtig godt. Lad os tage en grøn tidspunkt. Nej, det er en af mine 2X. Lad os tage en rød ind på her, rød t-shirt, og en, det er nogen, der sådan går lidt stykker og rem, dem har jeg sådan taget lidt fra, jeg kan godt gå med dem, men jeg har taget dem sådan lidt fra, den er også gået stykker i kanten her, det så dog ikke så meget, skal vi tage den på nu? Det kan vi godt, men det vil jeg selvfølgelig ikke filme der. Yes, jeg vil lige skifte det her. Ren t-shirt, underbukser. Så vil jeg... Yes. Det vil jeg gøre herude. Så må jeg lige kigge her imens her. Jeg har kun optaget 8 minutter, så. Så jeg er lige ved at skifte tøj her. Yes, jeg har lige skiftet tøj.
Men jeg har taget mine shorts af, så det er begge mine shorts, men jeg har vist et par ekstra. Ekstra joggebukser her. Jeg vil lige tage dem på nu, mens jeg vasker, så faktisk det er mest, når jeg lægger min seng, så er de der shorts på. Så jeg vil lige tage dem på der. Jeg står i underbukser. Men vi kan simpelthen holde videoen ned under et kvarter. Yes. Nej, så har jeg fået de shorts på, så er de skiftet her. Jeg har skiftet ren t-shirt rundt på, så jeg skal selvfølgelig bade. Jeg har badet mange dage her. Jeg skal smide min snorklude her på klokken 9:30. Og jeg tror simpelthen, vi kan holde videoen under et kvarter, så det er fint nok. Nå, det er det hele, der kommer op, det er selvfølgelig lige, jeg kan trække benene op her. Åh nej, det var en dårlig dag, fordi det er mega varmt. Der er jo brændende varmt vand her. Så jeg bare lige skubbe den til det her. Men ikke for meget, fordi så ryger proppen altså op. Yes, lad os lige give den lidt ekstra vand her. Yes. Men det var simpelthen alt vasketøjet, jeg havde her. Den er rigtig gammel. Den har jeg fået min gamle mor, den her. Da jeg flyttede ind her over 8 år siden. Yes. Men lad os lige give den lidt ekstra varm vand. Så lad os lige give den en håndfuld vaskepulver mere her. Og en mere, så er der i hvert fald vaskepulver i. Det er nok lidt ekstra beskidt det her, fordi jeg noget af det har jeg gået med mange dage med, så har jeg ikke spillet computer her. Stiller vi her, så vasker vi lige hænder igen her hurtigt. Yes. Men jeg trænger til bade på bænken, det gør jeg. Yes. Og så jeg lige putt noget mere vand i her. Det er ved at have nok her. Yes. Men så vil jeg gå online hjem igen nu og spille 2-3 timer. Så klokken 9:30. 10:30, 11:30. Jeg kom 12. Omkring kom 12, så jeg lige skiftede vandet her. Skal jeg altså lige holde øje med den prop, der er røget op her. Yes. Skal vi sige, at den er ved at være på nok vand her. Så. Yes, det er den her svåber, jeg bruger her. Det vil være rigtig godt her, men mit tørstativ er jo på et stykke så lidt. Men det får så lige nu 2,5 time nu. Det får lige 2,5 time. Og til 12-tiden, og så vil jeg gå. Jeg skal lade stoppe videoen inden. Giv en rigtig god søndag også. Jeg kan hoppe online i Eko Game. Yes. Oh, godt.